Hej det jeg ser. Håber I nåede det andet afsnit i Hvorfor klunker klør og vælg din creme. Nu springer vi videre til en spændende dokumentar om perioden middelalderen. Læn jer godt tilbage. Nyd forestillingen. Her kommer mjød, tralle og hornmusik. Meget beskeden. Skidt og store fremskridt teknologisk. Vi fik inspiration fra Asien og fik dermed indført papir, krudt og kompas. Men der skete også store udviklinger teknologisk i landbruget. Blandt andet begyndte man at bruge en tungere plov, som gjorde landbruget mere effektivt. Under den sene middelalder fandt den første industrielle revolution også sted. Det var hovedsageligt på grund af vandmøllen, som var datidens største og mest indflydelsesrige opfindelse. Men det var ikke kun inden for landbrug og produktion, at udviklingen kunne mærkes. Det var nemlig også vigtigt i forhold til krigsførelse. Det, der nok har haft den største indflydelse på udviklingen af krigsredskaber, var kastemaskiner, som gjorde det muligt at bekæmpe fjenden fra større afstand end tidligere, samt udnytte tungere skyts, som kunne påføre fjenden større skade. Økonomien udvikles også under middelalderen, da der kommer mere handel landene imellem. Der blev oprettet handelsbyer rundt om Europa, f.eks. Venedig, hvilket gav flere penge og større produktion. Dette var også med til at øge fyrsternes og adelens magt, da der indførtes skatter, told og afgifter. Den optager sgu stadig. Nej, det er ikke noget. Fordømt. Hvad er koden? Den store Jellingsten blev oprejst i midten af 900-tallet og fortæller om, hvordan danerne blev kristne. Man gik fra asatrosamfund til kristendommen efter Popo kunne holde en glødende jernbøl uden skade. Kirkemalerier spillede en stor rolle og fortalte kristne historier som en billedbog. Så kunne menigheden se og følge med. Udover kirkens dekoration spillede kristendommen også en stor rolle i litteraturen, hvor dæmoner ofte var en del. Filosofi fandtes også sted under denne tidsperiode, hvor man tog fat i ældre filosofer som Aristoteles og prøvede at tilpasse idéerne til Bibelens lære. Man ønskede at forene tro med logik, og den, der bedst kunne argumentere for en sag, måtte være rigtig. Argumentationen voksede og blev til et fag, men var dog på altid på baggrund af Bibelen. Det fælles skriftsprog var latin for dem, der nok kunne læse, og det var få. Og sådan var det i hele Europa, men for mange igen Mollapyg. Kaviar, kokain og kællinger, det er hvad vi har. 2 i tim for et par skillinger, så hæld it op. Middelalderen. Ismer og genre. Feudalisme. Feudalisme betegner en samfundsordning med et stykke land, som vasallerne har brugsretten til under bestemte vilkår. En mand ved navn Marc Bloch, fransk historiker og specialist i middelalderhistorien, definerer det ved: det var karakteriseret ved en specialiseret krigsklasses dominans, en undertvunget bondestand, udbredt brug af lensforpakning i stedet for løn, samt sociale bånd af beskyttelses- og tjenestesrelationer, der knyttede mennesker sammen for uden fragmenter af andre former for fællesskab, såsom familie og stat. I middelalderen ejede kongen i teorien alt jord i sit kongerige, men magten den lå i realiteten hos den lokale stormand, der selv boede der. Kongen lavede alliancer med disse mænd, fordi det var næsten umuligt for ham at holde styr på sin magt. Rationalisme. Rationalismen lægger vægt på det menneskelige brug af fornuften. Der findes mange genrer under rationalismen, herunder filosofisk rationalisme, videnskabelig og kirkelig rationalisme. Genre. Blandt nogle genrer var der blandt andet folkeviser, som bygger på forskellige typer viser skrevet i middelalderen. Ordet stammer fra ballader og betyder dans, altså er det danseviser. Folkeeventyr. Nej. Det er fordi, du videre. Bare kør videre. Ja. Kom videre, kom ud. Kæft. Okay. Folkeeventyr. Den mundtlige beretning, altså eventyr, der blev overleveret mundtligt. Du går op i skib. Nej, ikke så meget, som jeg går op i tog og rumskib. Det er
En central forfatter for Danmark i middelalderen var Saxo. Saxo Grammaticus er klærk for bispen Absalon. Tilnavnet får han for sine stilistiske evner. Saxo har med sin krønike den ambition at skildre den danske historie fra samkongerne til samtiden. Værket er bestilt af kongen og Absalon. Dens funktion er at hylde kongemagten, at påminde læseren om historiens dybder og give Danmark et storslået ry udadtil. Derfor bliver det forfattet på latin og får titlen Gesta Danorum, Dannes bedrifter. Saxos krønike hylder de nordiske værdier, tapperhed, heltemod, troskab, nøjsomhed og fædrelandskærlighed. Ærkebiskoppen Absalon ønskede den danske historie nedskrevet, præcis som andre landes historie blev nedskrevet i samme tid. Saxo ønskede ærkebiskoppen at udvise landet, at Danmark var et gammelt og velorienteret rige. Følgende er læst op af Saxos fortale til Danmarks krønike. Eftersom andre folkefærd plejer at sætte en ære i de bedrifter, de har udført, og have glæde af at mindes deres forfædre, kunne Danmarks ærkebiskop Absalon, som altid brændte af iver efter at forherlige sit fædreland, ikke finde sig i, at danskerne skulle savne et sådan mindeskrift og berømmeligt eftermæle, hvorfor han, da andre værvede sig ved at påtage sig dette arbejde, pålagde mig, den ringeste af hans tjenere, at skrive denne danske krønike, og ved stadig indtrænge opfordring, nødte han mig uværdigt til at give mig lag med arbejde, der oversteg mine kræfter.